Line, du står for snart at spille din kamp nummer 200 for Fortuna Hjørring. Hvordan har det været at spille alle de her kampe i klubben? Jamen, det har været stort, det har været langvarigt, det har været fantastisk. Jeg kan næsten ikke beskrive det. Jeg har haft vildt mange gode oplevelser her i Fortuna, og jeg håber på mange, mange flere. Og 200 kampe, det er kun en milepæl af, hvad man gerne vil opnå. Og man siger jo, at man spiller dårligt i sin jubilæumskamp. Hvordan ser du selv på det? Jamen, ja, hvad skal jeg sige? Jeg skal starte ude, og det er måske en af grundene til, når man spiller en jubilæumskamp, at man starter ude. Fordi det der med, at man aldrig spiller godt i jubilæumskamp, det er måske lidt skrøne, man snakker om. Men jeg har desværre haft lidt problemer med mit knæ, som har gjort, at jeg må sidde ude her fra starten af Koldingkampen. Men jeg håber på, at det bliver bedre, og jeg håber på, hvis jeg kommer ind i Koldingkampen, så håber jeg på, at jeg kan gøre en god indsats. Og hvad er det, der skal til for, at I vinder over Kolding? Jamen, der skal til, at vi står sammen som et hold, og spiller sammen som et hold, og spiller hurtigt, og selvfølgelig kommer til en masse chancer, og sætter dem ind, så skal det nok blive en god kamp og med 3 point. Og Kolding igen gæster nogen stadion i pokalen. Dine 200 kampe. Ja. Tillykke med det. Nu som du selv siger, startede ikke inden, men kommer ind i løbet af anden halvleg og sætter dit præg på spillet og spiller faktisk en rigtig, rigtig fin anden halvleg. I taber 4-2. En hurtig kommentar på det. Nej, jeg har egentlig ikke så mange kommentarer. Jeg ved ikke engang, hvor jeg skal starte. Så Kolding kommer og scorer på deres chancer, og spiller noget godt fodbold, og vi er ikke klar for at starte, så det starter vi en kamp. Det er selvfølgelig en træls jubilæumskamp at have, men kan du ikke stadigvæk være stolt over at vinde 200 kampe? Jo, jeg er selvfølgelig stolt over at spille 200 kampe for Fortuna her i den grønne trøje. Og det, jeg synes, det er lidt specielt at score i jubilæumskampen. Det er ikke så tit, man ser det, og jeg sætter mit præg på kampen. I hvert fald prøver på det, men at det ikke lykkes at hive os 3 point hjem, det er surt. Og så er det selvfølgelig træls at kunne kigge tilbage på, at man taber den her kamp. Men du scorer, som du selv siger, til 4-2, et fint hovedstadsmål. Tror I på det, da du scorer det her mål? Ja, selvfølgelig. Vi tror hele tiden på det, og det skal man gøre for at kunne hive en sejr hjem. Det begynder selvfølgelig at se svært og svært ud, jo længere vi kommer ind i kampen. Og de får et hurtigt mål efter halvleg, og det slår ligesom pusten lidt ud. Men vi kommer igen, og vi prøver at arbejde os ind i kampen, men den her gang løses det desværre. Ærgerligt med lederlaget, men trods for det, så tillykke med de 200 kampe. Tak.